Nej. Jeg gav en plads væk, fordi jeg ikke gad at være til på dig. Wow, ja, det ikke. Jamen, det har ikke, du ved, det har ikke noget med sådan rigtigt med dig at gøre. Jeg ved bare, at det er farligt at køre bag dig. Ja. Det, så er det også med mig at gøre. Ja. Det har det sgu da egentlig. Ja. Det kan jeg godt se. Er der en, der er ghost? Altså en, der... Jeg blev kørt ind i. Jeg slider hele vejen over banen. Wow. Oh yeah, you close and fast. AIS time. Jeg har ikke noget AIS. Er du ikke? Nej. 6%. Du kører bare fra mig. Indeed. Så får du så DS der igen, men jeg har jo masser af AIS. Jeg kan måske lige latch mig på, indtil jeg laver en fejl. På grund af slip og DS. Ah. Eller indtil jeg laver en fejl, men vi ved godt alle sammen, at jeg er consistency master. Thank you, beast. Spinder du os? Jeg flækkede af grin, dude. Jeg kunne slet ikke. Åh, nu kommer jeg ud og bare spinder med det samme, fordi dækken er så fucked. Spinsy master, så. Det kommer til at være kaos hård. Pas på, at du ikke prøver at tage alle mulige pladser. Der er en, der mistede kontrol. Det er egentlig første gang, jeg rent faktisk har haft en god grip start. Altså, jeg triller lige nu. Sådan. Altså, folk, hvad laver folk her? Vehicle condition. Vehicle condition. No issues with tire wear. No tire concerns. Keep taking care of them. Oh, der er en, der kører langsomt her. Caution. Oh, snakkede du om ham bag dig, der smækkede ind i væggen? Grunden til, at det skete godt, dude. Det er fordi, jeg blev nødt til at bremse en lille smule, fordi ham foran mig, han kørte så langsomt op ad Rouge. Så det var lidt din skyld. Det var 100% min skyld. What the fuck? Pogo! My god! Var det Requiem igen, eller hvad? Nej, det var Pogo. Så var Requiem, okay. Nice, ja, der ligger bag Jannik nu. Kæmpe idiot, han er. Han hører overhovedet ikke hjemme i en liga. Oh my god, det gør jeg ikke. Timingen på det der! Jesus. Jesus, man. Mistet lige traction ved. Imo la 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 land. Træk den også bare fast. Nej. Ja, jeg kommer også til en validate. Kom lige til at trække mit ret lidt ud, for meget ud til siden. Ja, jeg er en validator bare lige sammen med dig, nice. For at jeg kom ned med dig, mm-hmm. Så jeg har retired. Mhm, men der er mange, der kommer til at skulle i pit, dude. Både ham bag mig og mig, og egentlig alle dem bag mig, tror jeg egentlig. Oh my god, sorry Mercedes. Og der er en eller anden bil mere, der også umiddelbart har behov for lidt, når han er vist bare derude. Oh my god, jeg dræber folk venstre og højre. Ej, ja, det ikke. Jeg er rimelig sikker på, at jeg har dræbt to biler. Jeg prøver bare at køre forbi dem. Ja, okay. Det kan vi lade at hamne og andre. Fuck. Jeg har overhovedet ikke kastet op i tid her. Ej, det er unfair. Oh my god. Åh nej, det er sgu da perfekt. Ja, det passede lige i sidste ende, men jeg brugte sikkert også meget AS på det. Ah, okay. Jeg er lige hen over den, der er købt der. Nå. Er du død? Ja! Venstre forhånd ikke spark mig med det samme. Nå! Der er ikke noget godt det her. Race her, det har været kaos. Alle de race, vi har taget i det, har været kaos for mig, bro.
Jamen dude, jeg dræber aldrig folk, og nu har jeg dræbt folk, og lige så snart jeg kommer tæt på dig, så dør du. Er der et eller andet med min bil, eller hvad? Push it, push it, push it real good. Spectator der. Ej. Det var så det hot lap. Ej, så starter jeg bag dig. Jeg sidder fast. Ja, det kan jeg godt se, du er et køben. Den går kun lige op i din bil. Nej, god damn, the spinneria. The spinneria. Oh god. Fucking curbs i den skidesektor 1, det er bare... Problem nummer uno. Si. Oh my... Jeg siger siger. Starter lige på 6-1, og så flækker jeg bare. Si, brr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 
bremser bare en smule for sent ind i starten af sektor 1, så har man mistet den. Det mistede man sindssygt meget tid. Ja, spinneria. Fuck, der er langt til den skide safety car, mand. Hvad fuck? Det kan du godt sige to gange der. Fuck, der er langt til den skide safety car, mand. What the fuck? Tak. Jeg har blivet sagt det for mig. Ej, drive through. Mikael, jeg så godt, der var også en anden en, der gjorde det. Hvad, smadrede du bare ind i væggen? Ja, jeg spændte også rundt. Ej. Ej, dørt. Jeg spændte. Ej, du skubbede. Du har ikke mening. Min finger, den gled. Jeg har det. Jeg kigger på dig bare roligt, skal jeg tænke. Please sig, jeg ikke fucker mig selv op her. Jeg vil ikke sige, hvis du ikke bliver validated, så har jeg fået god chance for, at du kan køre løbet også. Men den her gang, så fuck om jeg mister min kvalificeringsplads her, lige at tage den en smule langsommere, den slutning af sektor 1 der. Åh, ja. Der var jeg en validator. Husk shit gear, dude. Åh, god pointe. Jeg er en validator. Er du? Jo. Fuck. Helvede, dude. Ja, men det er da kun fucking femte gang eller sådan noget. Jeg er i inderbanen, og jeg hader det. Så jeg ser lækkert. Og jeg fik en dårlig start. Jeg vil så gerne bare lægge plads til alle dem her. Jeg kan godt igennem det her. Han der Supermax, han kan blive foran mig, men jeg gav ham plads, så det er fint. Okay, jamen det er en god start. Oh my god, der er mange ghosted folk her, og der er chaos crashes. Jeg kan ikke se noget, der er så mange biler. Jeg kan ikke se noget. jeg fik en gul vinge. Nej, ikke slipstream. Wow, jeg er løs. Øj, der er en ude af det også, da. Nej, ikke slip, Dream! Ikke slip, Dream! Ikke slip den, Dream! Jeg vil ikke have, at du får slip, Dream! De svarede op i hinanden ind i pinden også. Ej, ja, det. Ja, du bremsede ekstra, du bremsede igen i hjørnet. Nej. Jeg isede på min bremse. Okay, clear. Slip Dream! Og det er jeg. Og jeg er. Slip Dream! Ja, kan det passe, at du cruised i sidste runde, for netop ikke indhente mig? Ja. Eller jeg cruised, altså jeg kørte bag dig, og så lad være med at bruge alt mit batteri for at tage dig i den her runde. Janik, der ligger ikke en Red Bull på vejen. Kør lige ind i Red Bull. Woo! Den var ghostet heldigvis. Ja. Lyk, no heroics. All the heroics. Det er dårlig start. Det har jeg åbenbart okay, ikke okay, der er mange her, der har en dårlig start. Holy shit. Wow, du. Wow. Ja, jeg bliver nødt til at gøre det der. Ham foran mig, han havde en... Hvad sker der her, mand? Jeg ved ikke, hvordan du kom derind igen, Lyk. Kørte du bare direkte over banen? Wow, fucking crashes, mand!
Ja. Ej, det var nok ikke. Altså, jeg kom clean ind på banen igen, men jeg tror, jeg kom ind med for meget fart, som stod for, at jeg... Ja, mirakuløst nok ikke crash ind i folk. Hvad sker der, mand? Hvad skal man gøre for en lilla sektor 2? Køn hurtigere end de andre. Nå. Ej. Ja, kører sindssygt usikker. Livet. Ja, lige. Godt så. Er der noget af et sted at overhælde dig, Jannik? Hey, det... Jeg spillede lige bag jer. Nej, det gjorde du bare ikke! No, jeg var et sekund fra første. Det havde været insane, det der. Så er der folk, der crasher. Åh, Michael, den var en af dem. Ja. Nej, det var du vel ikke? Jo. Altså, udover det ærgerligt, at du røvede, så sørger du for, at jeg ikke kunne indhente ham, der var foran mig. Ja, fint. Så starter vi bagfra. Hvad er det? Okay, hvad regner ham der med? Okay, jeg ligger 16 nu. Så i basically... Så startede jeg værst. Jeg startede 20'er. Okay, jeg kan ikke tage ham her, ja. Jeg har muligvis taget lidt damage på grund af mig selv. Jeg kommer ikke til at hente nogen overhovedet. Altså mig og ham her, vi racer side om side her. Det er fandme farligt. Damn. Ja. Især på sådan en smal bane. Ja. Den har nogle okay straights og nogle okay lange sving, hvor det er, man rent faktisk godt kan kigge samme side. Så fik ham her damage. Så kan jeg smække op i ham. Jeg har respekt for ham. Den er fed, den bane her. Så er jeg væk fra ham. Hold da kæft, han gik... Han fuckede det helt op. Åh, hej, Lyk! Hej. Hvad satan? Here you go. Nå, ikke helt alligevel. Nej. Jeg håber ikke, du skulle i pis. Nej. Fordi så havde jeg fandme den, jeg kunne have blokket den, mand. Om, man. Vi kører stadig sim side. Og der tog han alt for langt ud. Ja, jeg skulle ikke have givet plads der. Det var spild af tid. Ja, men altså, jeg lagde plads ved at bremse sent. Så der er ikke nogen grund til, at du egentlig lagde plads overhovedet. Nej, jeg havde bare regnet med, at du ville komme ind efter den alligevel. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke dreje så skarpt endnu. Nej. Sådan. Og de næste to, dem fanger jeg ikke. Dem er jo for langt. Ja. So this one is P3. Ja, det kan. Du har fed kamp med Insane Cock! Jeg er næsten oppe i Insane Cock også. Jeg kæmper med kokken. Han er da bare god til at lave mad, men dårlig til at stave.